Det demokratiske klasseværelse og læreautoriteten. Har vi problemer med det? Eller kører det fantastisk godt? Det er det, jeg vil komme ind på i den her forelæsning. Men først, hvad står der i skoleloven? Der står en masse ord. Det her det er en tredjedel af den. Men læg mærke til, at ordet demokrati, det står der. Og det står der endda til sidst, må det får en ekstra vægt. Gud ved, hvordan det er i andre lande. Nu øh, kan vi vældig godt lide at sammenligne os med Finland fordi de klarer sig så ufattelig godt med alle de internationale undersøgelser, der er. Lad os prøve at se på, hvad står der i den. Teksten står her. I kan selv læse. Og når I læser det ned af, så finder I ud af, at ordet demokrati op står der ikke. Der står med noget med, at man skal være parat til livet, til uddannelse, men der står ikke noget om demokrati. Alligevel har de altså demokrati i de finske klasseværelser, som vi har i de danske. I nogen grad i hvert fald. Men lad os nu lige prøve at se på en gang her. Hvor træder demokratiet ind i skolen? Hvor er det, vi møder det? Er det i valget af fag i skolen? Det er det, hvis det er valgfag. Men ellers er fagene i meget høj grad obligatoriske. Man kan vælge mellem tysk og fransk og sådan noget. Men ellers så ligger det og er planlagt. Er det i valg af fagens mål? Nej, det er det ikke. De er fastlagt af Undervisningsministeriet, og skolerne kan så udfylde dem, som de nu synes. Der er selvfølgelig andre muligheder. Er det et valg af fagernes indhold? Det ligger også relativt fast, om end der selvfølgelig er rum for en vis variation. Men nu begynder der at blive mere interessant. Valg af arbejdsformer. Der kan det ske. Læreren kan udmærke sige, at i dag skal vi arbejde, eller over en uge skal vi arbejde med det her emne eller det her område. Der er flere muligheder for, hvordan vi kan arbejde med det. Vi kan starte med et rollespil måske. Vi kan gennemgå det i en bog. Vi kan lave grupper omkring det. Hvad kunne I tænke at arbejde med? Lad mig høre så får vi en dialog om det, og eleverne bliver taget med på råd, og kan dermed føle, at de er en del af et demokratisk fællesskab. Godt. Hvad er lærere? Mm -mm. Det kan elever ikke vælge. Valg af kammerater? I nogen grad. Hvem kunne du tænke dig at være i gruppen med? Men man skal ikke altid sættes i, i gruppe med dem, man gerne vil sidde i gruppen med. En gang imellem skal man også lære at være sammen med nogle andre mennesker, end lige dem, man foretrækker først. Så derfor det ideelle, er, at det er læreren, der støtter, hvorledes grupper sammensættes, så en lille smule er indflydelse. Okay, men ellers bliver det ikke ret meget den her valg af skole. Der er frit skolevalg i Danmark. Forældre kan vælge, hvilken skole de har lyst blandt folkeskolerne, og udover det kan de vælge de frie skoler. Så her har vi altså toppen af demokratiet, kan man sige. Men måske er det i virkeligheden således, at demokrati i mest, i størst mulig omfang, er noget, man hører om igennem hele sit skoleforløb. Og hvor kan det ske? Det kan ske rigtig mange steder. Prøv at se her. Samfundsfag. Det er det mest oplagte. Hvordan er det danske folkestyre indrettet? Hvordan øh, fungerer demokratiet øh, i forbindelse med afstemninger og den slags, hvordan lægges lov ud? Rigtig spændende. Der kan hentes helt aktuelle eksempler hver eneste dag på, hvordan demokratiet i Danmark gennemføres. Også demokratiet på lokalplan i kommunen. Det vil være helt nærliggende, at man tager op og ser på, hvordan byrådet fungerer, hvordan byrådssalen er, hvordan det foregår der. Historie. Demokrati er ikke nyt. 1847 fik vi det i Danmark, og i andre lande kom før, og nogle er kommet efter, og nogen har slet ikke nået det endnu. Det vil være oplagt at fortælle om, hvordan demokratiets historie i Danmark og i Norden er opstået. Og geografi. Så kommer vi ud til de andre lande, også de lande, der ikke har demokrati nu, De lande, der kæmper på demokrati. Man kan se det i øjeblikket i Ægypten, for eksempel. Hvad der foregår der, det vil være helt oplagt at inddrage det her. Dansk. Der vil være masser af litteratur, man læser i dansk, som også kommer ind omkring demokratiske forhold. Så det vil også være oplagt her. Kristendom. Måske kan man tale om, hvad de forskellige religioner betyder for demokratiopfattelse. Kasserod, det vil være helt oplagt, hvis man etablerer et sådan, at her foregår at der afstemninger om forskellige ting, og selvfølgelig ikke mindst i elevrådet, hvor det er helt oplagt, at her lærer eleverne helt håndfast om demokrati. Så i og for sig kan man sige, meget smukt sammen. Det kører. Det er jo helt fantastisk. Det demokratiske klasseværelse. Hvem sætter sig i øvrigt dagsordenen i dette her demokratiske klasseværelse? Er det demokratisk, eller hvad? Er det læreren? Ja, det vil vi nok sige, at det er det nogle gange. Er det eleverne? Ja, man kunne sige optimalt set. Hvis det var således, at vi har det demokratiske klasseværelse med elevindflydelse og sådan noget, så var det vel egentlig eleverne, der i nogen grad kunne sætte, hvad skal der egentlig foregå her? Det vil være en fin måde at lære det på. Men når vi kommer til realiteterne, jeg siger det lidt hårdt her, er det så i virkeligheden pøblen, der dominerer. Det skal vi altså have nogle facts på her lige om et øjeblik. De her facts, de er ikke grebet ud af den blå luft. Det er ikke en lille undersøgelse, der er lavet ved at gå hen og spørge en enkelt klasse. Det er det største datasæt, der hidtil er etableret i Danmark fra den såkaldte LP-model. Og de data, jeg viser her, de, de bygger på de første data, vi fik ind. Det drejer sig om godt 30.000 elever, som har afgivet nogle svar. Lærere har afgivet nogle svar på nogle forskellige forhold. Og det, jeg viser jer her, det er sådan set ikke publiceret på noget tidspunkt i Danmark endnu. Det bliver det nok i det kommende. Så det er et tidligt indblik i, hvordan tingene ser ud i de danske klasseværelser. Og de stammer som sagt fra den såkaldte LP-model. I dag har vi 200.000 elever med inde i den her database. Det er fantastisk. Prøv at kigge på den her. I er for sig lidt, øh, man kunne godt sige kedelige ting. Det drejer sig om undervisningens start. Og spørgsmålet har lyttet, <coughs> kan læreren begynde undervisningen, når timen går i gang, uden at skulle bruge meget tid på at få ro i klassen? Prøv at se, hvad de svarer. Der er knap 10 procent, der siger, nej, aldrig. Der er næsten 25 der siger sjældent. Der er over 30 procent, der siger af til. Prøv at se, hvordan timerne starter i den danske folkeskole, ved at jeg havde nær sagt, det er pøblen, der reagerer. Er det ikke mærkeligt, at vi her i den danske skole, i et demokratisk samfund, hvor der står demokrati på nederste linje i formålsparagrafen, så foregår det på den måde her, hvor det ikke er demokrati. Det er anarki. Det er trist. Hvordan kan det egentlig være? Hvad er grunden til det? Er det noget, vi har ønsket? Eller er det bare noget, vi bare har etableret os med? Kunne sådan nogle forhold som dem her tænker sig forekomme andre steder? Jeg kommer med nogle eksempler. I Folketinget. Kan I forestille jer, at dagligdagen i Folketinget så sådan ud? Nej, så vil formanden ringe med klokken, og der vil blive talt med store bogstaver. Men nu er altså nu Folketinget, det er selvfølgelig også en stor ting. Lad os prøve at kravle ned på et andet niveau. Vi har foreningsdanmark, en masse foreninger, og der har vi igen det demokratiske inde. Det er i især på generalforsamlingen. Kunne det tænkes, at en generalforsamling i idrætsforeningen, eller i boligforeningen, eller i ejerforeningen, eller i kolonihaveforeningen foregik på den her måde? Aldrig. Det har vi en dirigent, der sørger for, at det ikke sker. Hvad med et møde på jobbet? Kan I forestille jer, at I gik til et møde på jobbet, og så gik de første fem minutter med overhovedet at få ro og fjerne væltede stole og den slags? Nej. Vel. Men hvorfor lærer vi børn det i skolen? For når det er en så stor del af skolens hverdag, så lærer vi jo faktisk børn, at det her det er normalt. Sådan skal det se ud. Det kan ikke være anderledes. Det er jo i og for sig helt urimeligt når demokrati står som det sidste ord i formålsparagrafen. Og hvorfor? Hvad er den væsentligste grund? Hvorfor starter timerne sådan? Lad os se næste slide. Derfor starter det ofte med kaos. Kommer læreren præcis til timerne? Prøv at se, 5% knapper nap, siger nej, aldrig. Sjældent, det er en 13-14%. Af og til, det er godt 25%. Og så er der så 45 procent, der siger ofte. Det er kun en femtedel af tilfældene knap og nap, hvor læreren er, der faktisk er der, når arbejdet begynder. Er det ikke noget slendrigerne, noget slask? Hvad er det, der sker, når vi gør sådan her? Lærer vi børn noget om? Undervisning og læring er ikke vigtigt, For hvis den havde vigtig, så starter vi, når vi skal starte. Vi kommer ikke raven ind i biografen alle sammen for sent fem minutter ind i filmen. Så vil der blive hylden og skrigen, fordi vi generer det for alle de andre. Viser vi faktisk, at børn ikke tages højt tidligt, når vi gør det her? At I sådan set lige meget, det er bedre at gå over på lærerværelset, og det gør ikke noget, at vi kommer slændrende med en kaffekop i hånden, sådan fem minutter ind i timen. Lærer vi dem, at fritid er faktisk lige så vigtigt som arbejde? Fordi lærerne har fri, og så går der et stykke tid med at komme over, og eleverne har også haft fri, og nu er de så fri i noget af arbejdstiden. Er det noget at lære børn? Lærer vi dem af præcision, det er sådan set lige meget. Det gør ikke så meget. Er det faktisk jungleloven og de stærkes ret, det gælder, når vi har disse her første minutter? Vi ved, at det er cirka 5 minutter, eller helt nøjagtigt 5,6 minutter i hver time. Er det i det hele taget et godt arbejdsmiljø? Prøv så at se, om, når eleverne udtaler sig om deres egen adfærd. Om et øjeblik, for et øjeblik siden, der var det lærernes. Jeg forstyrrer andre elever, når de arbejder. Hvad er nu det for en adfærd? Og der kan I se, at der er der heldigvis kun 2-3 procent, der siger meget ofte. Men ofte der er der en 4-5 og af og til der er vi oppe på 20 procent. Og så er der så heldigvis mange, der gør det sjældent. Men tager vi dem der og lægger dem sammen, så er det altså tæt op mod en tredjedel af alle elever, der er sådan mere eller mindre konsekvent forstyrrer andre elever og dermed forhindre deres arbejde. Vil vi finde os i det på vores arbejdsplads? Nej. Er det her et udtryk for demokrati? Prøv at se, hvad der står. Jeg taler højt, laver lyde og finder på dumheder, når vi skal være stille. Meget ofte, 3-4 Ofte, knap 5 procent. Af og til, 10 procent. Og så er der så heldigvis nogen, der gør det sjældent. Men de gør det alligevel en gang imellem. Hvad er det for et arbejdsmiljø? Er det her demokrati? Jeg er ekstra støjende og negativ over for lærere, jeg ikke kan lide. Kan vi regne med, at vi altid kan lide alle lærere? Nej, det kan vi naturligvis ikke. Vi kan ikke altid lide alle mulige andre mennesker. Så derfor må vi regne med, at en gang imellem, så møder man et menneske, man ikke kan lide. Det gør man også på sit arbejde senere. Men derfor skal man alligevel være respektfuld og høflig, ellers går det jo ikke. Det har ikke noget med demokrati at gøre, når vi forstyrrer andre mennesker på den her måde. Det er faktisk, man kan sige, det er temmelig skandaløst. Og jeg håber, at der er rigtig mange danskere, der siger, hvad er der galt i vores skole? Vi har. Vi har tilladt pøblens magt, uden at gøre noget ved det. Det er faktisk først for nylig, det her det er kommet på dagsordenen. Vi har lært eleverne ind, for det gør ikke noget, om vi starter til tiden. Vi har fjernet respekten for autoriteter. Noget, der kom gradvist med ungdomsoprøret. Noget, vi ser i andre sektorer også. Respekten for politi og brandvæsen og alt muligt kan for mange ligge på et relativt lille sted. Men vi har været med til at gøre det i skolen. Det er næsten det værste. Prøv at tænke på, hvad der stod i formålsparagrafen. Og så lærer vi børn sådan noget. Vi har hæmmet arbejdsmiljøet. Hvordan er der at arbejde i sådan et miljø, som det, jeg har vist jer her? Vi I kunne tænke jer på jeres arbejdsplads, at der var nogen, der forstyrrede, drillede, snakkede og gav lyde Mødt for sent og alt det her. Vi accepterer det i jeres særk eller jeres team. Nej, I vil ikke. Men hvorfor lærer vi børnene det i skolen? Vi har gjort fritidslivet vigtigst. Nu skal vi jo hygge os. Vi går ud i frikvarteret. Vi kommer lidt senere ind. Vi, er nedre vi har faktisk hermed nedbrudt respekten for demokratiet. Og det var vel i og for sig ikke lige det, vi ville. Vi er faktisk ved at ødelægge grundlaget for fremtidens velfærd. Det lyder hårdt, og nogle tænker, at det har der ikke noget med det her at gøre. Men prøv nu at se, det jeg viser jer med et øjeblik, det er ret dystert. Jeg har været i Kina, jeg har været i Shanghai og Wuxi for at se, hvordan øh, klarer de sig derude, hvordan ser undervisning og hverdag ud i skolen. Det, der er pudsigt ved Shanghai, Kina, det var, at det var dem, der lå i toppen i den seneste PISA-undersøgelse. Endda foran Finland, som ellers plejer at lægge det op. Og så er det jo værd at besøge sådan et sted og sige, hvad er det, de kan? Det, der er interessant ved det her, det er, at det er ikke et demokratisk land, som Danmark og de fleste vestlige lande er. Det er ikke et demokratisk land. Men prøv at se, hvad de gør her. De kan lytte. Og jeg kan love jer for, at læreren er på plads mindst 5 minutter inden undervisningen starter. PowerPoints er klar. Alle de andre undervisningsmidler er klar. Eleverne kommer, de sætter sig stille ind, og de tager deres ting frem. Prøv at se, hvad der er i orden på bordene. Ja, nogen vil gyse ved det. Der er en pige, der taler. Når man taler til klassen, så rejser man sig op. I respekt for de andre, og også for at de lettere kan høre. Så markerer man, nu er det mig, der har ordet. Ligesom i folketinget, hvor man går op på en talerstol. Men her, der står man her. Og de stræber, de knokler. De har et indbygget drive og en indbygget motivation, der siger os par to, og hvor vi andre bliver helt bagsiden, når de ser det. Læreren går rundt og tjekker elevernes opgaver. Der er ro, hele tiden. Der er ikke én, der beskæftiger sig med noget, der ikke har med sagerne at gøre. Nu vil mange sige, at ja, det er sådan helt individuelt, og de kan ikke arbejde sammen. Og det er jo det, vi kan i Danmark, vi har gruppearbejde og den slags. Jeg kan helt til sige, at det har de også i Kina. Prøv at se her. De arbejder sammen her. Og det foregår hurtigt. De vender sig op om, de arbejder med det og kommunikerer med hinanden, og så vender de sig tilbage, og en af dem fremlægger, hvad de har snakket om. Langt mere effektivt end i Danmark. Og så lægger så også mærke til, at de ikke har brugerne sat op i grupper, som vi har i mange danske skoler, hvor de så sidder og forstyrrer hinanden, eleverne med non adfærd. Her der sidder de som i kirken, undtagen når de arbejder i grupper. Så vender vi os om, og så kører de. Kort sagt, der er respekt. Respekt og demokrati er ikke modsætninger. Der er respekt for viden og for uddannelse, som der i øvrigt også er i Finland. Det er noget, der betyder noget. De ved, at det her det er fuldstændig afgørende for, hvordan min fremtid bliver, og derfor arbejder det. Det har også betydning for, hvordan deres forældres alderdom bliver, fordi derude der har man altså ikke pensionsordninger og den slags. Man har ikke nogen forsorg for de ældre. Det er børnene, der tager sig af det, ligesom det var i gamle dage i Danmark. Så forældrene presser også på. Der er respekt for den, der taler. Det kunne I se før. Man bliver ikke afbrudt af ukvemsord og hold kæft, og hvad der ellers bliver sagt i en dansk skole. Der er respekt for læreren. Læreren er en vigtig person. Læreren er en vidensperson. Læreren er den, der får mig til at vokse. Så den person har jeg dyb respekt for. Der er også respekt for andre autoriteter. Der er respekt for fællesskabet. Man kunne ikke drømme om at sætte sig ud over fællesskabet og begynde at lave ballade og uro. Nej, vi er her. Vi er første B. Det er os. Nogle gange så starter det lige frem med sådan en kampråb eller en sang i starten af timen. Vi er det her fællesskab. Vi holder sammen. Der er respekt for forældrene i en grad, som vi slet ikke ser hjemme. Ofte siger man, at kineserne de kan jo kun kopiere. Vi sender noget lavpraksis derud, og så laver de det. Det koster ingenting i forhold til, hvad det koster her. Og de lærer aldrig nogensinde at være forskere eller udviklere. Innovation, det kan de ikke. Det er det, man almindeligvis siger. Men prøv lige at se her. Prøv at se, hvor langt Kina er fremme, når vi taler om antal forskere, videnskabelige publikationer og antal citationer. Og det her det er sket inden for en utrolig kort periode der gør, at vi godt kan blive lidt bange for, også her i Vesten, hvordan det er. Siden 2001 er antallet af Kinas videnskabelige publikationer steget med over 200 procent. Det er en fantastisk fremgang i et land, hvor vi overhovedet ikke havde forventet for nogle år siden. I løbet af i år forventes Kina at overhale både USA og Japan som nationer, der indgiver flest patentansøgninger i verden. Var der nogen, der sagde, at de kun kan kopiere? Det her det er det stik modsatte. Det, vi står overfor nu, og det er her, det begynder at blive lidt uhyggeligt, men jeg synes, det er vigtigt at få det frem. Det er vigtigt at få det nævnt, og det er vigtigt, at vi tager stilling til det. Det er vigtigt, at vi ikke bare siger, det her det er noget i en fjern fremtid, vi ikke behøver at forholde os til, og det går nok heller ikke så galt. Problemet i den her forbindelse er, at de er så pokkers mange kineserne. Vi fylder ingenting i forhold til dem. Vi står overfor siger økonomerne, at Kina fra 2019 vil være verdens førende økonomi. De har overhalet USA. Kina vil dominere vidensarbejdsmarkedet. I så før, hvor mange forskere der er, hvor mange patientansøgninger der er indgivet, de overhaler os indenom. I det øjeblik, at de begynder at overhale os, så er der ingen tvivl om, at vores velfærd i Danmark vil blive ringere. Vi har også en øh, skæv aldersfordeling i Danmark, der gør, at vi får mange ældre, som vi skal kunne betale. Og hvis ikke vi har de vidensarbejdspladser, at de er flyttet derud, det er ikke længere bare det manuelle, så får vi et problem med vores økonomi. Vi kan ikke beholde vores velfærd. Fattigdommen vil brede sig. Og hvad skal vi så? Ja, vi kan jo leve af at være Freelandsmuseum Danmark eller frilandsmuseum Vesten. Så kan vi gå rundt og vise rige kinesere bagefter ind, hvordan vi, vi lever. Og de vil så tage sig til hovedet og morser, sig, ligesom når man går ned i den gamle by i Aarhus og kigger på, hvordan verden var for 100 år siden. Det værste, det er måske aller, aller, værste, det er, at det her vil vise, at demokratiet er ineffektivt. Det er langt nemmere at køre et system som det kinesiske, fordi man behøver ikke at spørge først. Man behøver ikke at stemme. Hvis man skal have lavet en vej der, så laver man en vej. Man spørger ikke om nogen, man siger til folk, at I skal flytte. Og så kommer vejen. Deres tog kører næsten 500 km i timen. Vi kan vende skuden. Men det skal gå stærkt. Det kan meget let blive for sent. Så prøv at tænke lidt på det. Prøv at tænke på, hvad vi kan gøre i skolen for at skabe et demokratisk klasseværelse med respekt for viden og for autoriteter. Tak fordi I hørte på.